Og velkommen til TV Ishøj. Vi skal i aften og på næste mandag kaste et blik tilbage på det gamle år. Vi har fundet en række indslag frem, som fortæller lidt om årets gang set med den her tv-stations øjne. Men inden denne årskavalkade skal vi lige se et døgn frem i tiden. I morgen tirsdag den 7. januar kl. 19 er der byrådsmøde i Ishøj Kommune. TV Ishøj sender direkte fra mødet, som handler om kommunens lokalplanstrategi i 2003. Ole Bjørstorp, byrådsmødet den 7. januar, det er også samtidig et temamøde, hvor skal vi sige, spørgetiden den ligesom bliver udvidet med et tema. Hvad er det den her gang? Jamen, vi har valgt at have et tema, der hedder kommuneplanstrategi. Vi skal jo i gang med at revidere vores nuværende kommuneplan. Det skal man engang i byrådsperioden. Vi har valgt så at tage nogle temaer op, også vedrørende kommuneplanstrategi, og vælge nogle enkelte områder ud, vi specielt vil fokusere på. Og det er en af grundene til, at vi har sagt, at det lægger vi ind som et specielt tema også på byrådsmødet, hvor borgerne så kan komme også og fortælle om deres mening om, hvordan de synes, kommunen for eksempel skal udvikles, hvilken retning den skal være. Det er grunden til, at det er lagt ind på den måde. Det er et utroligt flot udtryk, sådan overordnet set kommuneplansstrategi. Kan du ikke prøve at sådan fortælle lidt mere i praksis, jo, hvad det er? Jo, det kan jeg godt. Altså i praksis er det jo det er begyndelsen af, hvad der skal ske resten af året, fordi det tager et helt år at køre en kommuneplan igennem med alle de høringer, borgermøder eventuelt der også kan være, inden man kan nå frem til at lave en kommuneplan. Når vi siger, at det er en strategi, vi vælger, så er det fordi, vi tager ikke samtlige områder ud inden for kommuneplanen og så kører dem igennem. Mange af dem er jo, som de hidtil har været, skal bare videreføres i nye årstal, havde jeg nær sagt, ikke? Men der, hvor vi siger, at der er nogle områder, vi fokuserer specielt i Ishøj, og så skal også formulere nogle nye ting, måske på områderne. Det kan være, et af områderne kan være hele fritidsområdet, for eksempel. Tænk på, at vi skal i gang med at lave et nyt idræts- og fritidscenter, som en del af vores fritidsplanlægning og strategi på det område. Vi har ønsker om, på byrådets side, også at etablere en golfbane i Ishøj, op vest for Ishøj Landsby, ned mod Greve. Det skal der med i diskussionen, for nu at tage et eksempel på det. Og et andet tema er hele vores erhvervspolitik, som vi ønsker at fokusere på. Der er sat meget gang i Ishøj. Vi har svært ved at få nye erhvervsarealer, vi skal prøve at gøre det igen, således at det ikke går i stå, erhvervsudvikling i Ishøj Kommune. Men vi sætter fokus på det, erhvervs- og erhvervspolitikken, hele uddannelsespolitikken, et af de specielle temaer i Ishøj er jo, Ishøj er en uddannelsesby og vil fortsat gerne udvikles som en uddannelsesby og være en relativt stor uddannelsesby her på den københavnske Vestegn. Det er nogle af de ting, som jeg kunne pege direkte og så ikke at forglemme noget, som bliver nok så synligt, når det bliver færdigt. Hele udvidelsen af Ishøj Bycenter, renovering af S-togstationen, fornyelse af det, man kalder bykernen på den måde, bymidten, kommer der til at spille en meget central rolle i det, vi skal diskutere og selvfølgelig vedtage, men også gennemføre i praksis inden for kommuneplanen. Nu ligger det her i spørgetiden, og det vil sige, at der er jo udover, at I politikere kan drøfte og diskutere sammen, så er der også lukket op til, at borgerne egentlig kan komme og være med i den drøftelse. Det er vel egentlig dybest set det, du også ønsker? Jamen, det er det, jeg ønsker, fordi jeg hele tiden vil have det sådan, at vi åbner op for møder om temaer. Altså ind i politiske diskussioner, hvor er det, vi vil hen, hvad kunne vi tænke os, og så arbejder man videre efter det, når så vi har haft sådan et temamøde. Det har vi jo prøvet det med vores nye renoveringsordninger, affaldsordninger, for nu at tage et godt eksempel, hvor der er kommet nye aftaler i stand her fra i år. Nu gør vi det så på det her område, hele kommuneplanområdet. Senere gør vi det så på andre forvaltningsområder i Ishøj Kommune i år. Det er det, jeg ønsker, fordi så kan vi koble det sammen med, borgerne kommer, vi annoncerer i avisen, nu har vi det. Det er en slags borgermøde. I byrådsmøde kan man godt sige, kom, sig jeres mening, stil jeres forslag. Hvad mener I, vi skal satse på? Og ja, så tv-transmitterer vi det oven i købet. Det har der været et ønske for flere byrådsmedlemmer side, om at få flere tv-transmitterede byrådsmøder. Og det er så blevet til, at vi vælger temamøderne ud som det første. Men jeg kan godt grave lidt i det her med borgerindflydelsen på det her. Fordi det under dagsordenspunktet, der er det nævnt i en tekst, der er sådan lidt blød og ikke sådan punktmæssigt afgrænset. Det siger, at borgerne der også selv kan komme og stille nogle forslag til noget, de godt lige vil snakke om, som ligger under kommuneplanstrategien.
Ja, og dermed kan de jo faktisk komme og stille spørgsmål eller komme med kommentarer til alt, fordi det kan komme alt ind under en kommuneplanstrategi. Vi har udvidet det til at gælde samtlige forvaltningsområder, ikke kun det tekniske, fysisk, planlægningsmæssige område, men samtlige forvaltningsområder, så de kan komme, fortælle, hvad er det, der specielt trænger sig på, som der skal gøres noget særligt ved Ishøj Kommune. Kom og sig det, hvis man har lyst til at deltage i mødet, og så vil det indgå i de videre overvejelser. Det er måden at gøre det på, inden vi går videre overhovedet. Og så lige, er det lidt et spil for galleriet? Er det sådan en del af demokratiseringsprocessen? Tager I virkelig det, der kommer ind, og bliver det brugt, når I senere hen politisk skal behandle de emner, som så har været oppe og diskuteret? Jamen, det vil blive brugt. Ingen tvivl om det. Ellers er der ingen grund til at holde disse både møder i byrådet, men senere hen også borgermøder, hvis vi ikke tager alvorligt, hvad der kommer, enten af indvendinger eller nye gode idéer. Det sidste ses også meget gerne i den videre proces. Jo, det skal tages alvorligt. Vi ønsker en tæt dialog med borgerne, men også en tæt demokratiseringsproces. Det er der ingen tvivl om. Et punkt, som ligger under byrådets møde, der er der nogle udtryk som værdier, værdibaseret ledelse og decentralisering. Og det er jo sådan nogle udtryk, der er vældig oppe i tiden. Hvad betyder det i den sammenhæng her? Jamen altså, det kommer til at betyde temmelig meget i Ishøj Kommune, at vi har haft et stort arbejde i gang med værdibaseret ledelse, nye ledelsesmetoder, nye måder at arbejde sammen på, uddelegering af ansvar og kompetence til medarbejdere ude omkring i kommunen, og for nu at sige, hvad det egentlig drejer sig om her. Vi har sagt, jamen, det byrådet så går ind og siger i den proces. Vi vil gerne være med til en øget decentralisering, også på det økonomiske område, forstået på den måde, hvis det var en daginstitution ude et sted i kommunen, så ville den daginstitution få en pose penge, betydeligt større, fordi alt det med lønsum vil også gå ind fremover og kunne disponere over og planlægge sin hverdag til gavn for dem, der skal have gavn af daginstitutionens virke, ikke mindst børnene. Og så kan de flytte fra et kontoområde til et andet, men de skal selvfølgelig holde sig inden for den ramme, de får udstukket. Det giver altså større mulighed for at lede inden for en større ramme, end man har i dag. Og det er derfor, det kan betyde temmelig meget i den videre debat. Byrådet går så ind og siger, vi udstikker nogle værdier, der skal være nogle minimumstandarder. Vi udstikker et værdigrundlag, nogle målsætninger, og selvfølgelig også de rammer, der økonomisk skal arbejdes indenfor. Men ellers er det op til jer ude omkring, siger vi, få det til at fungere, gennemføre nogle gode demokratiske ledelsesmetoder, som de pågældende ansatte, også borgerne, er tilfredse med. Vores opfølgning ligger i, at værdigrundlaget hele tiden følges op ud fra gode værdier som åbenhed, tillid, kan man godt sige, for nu at tage et par eksempler. Men byrådet skal hele tiden vurdere sine værdier og sige, at det er det, vi ønsker, der skal handles efter. Og så vil vi tage det op med jævne mellemrum. Det kan eventuelt også være ved borgermøder, således at der kan ske en opfølgning. Lever man nu op til de standarder, som byrådet stiller, men som vi sådan set har uddelegeret ud til de enkelte institutioner i kommunen? Så det er en nyskabelse, det er nogle nye ledelsesmetoder, som er ved at blive kørt ind i Ishøj Kommune. Det skal først foregå ved nogle forsøg her i år inden for de forskellige forvaltningsområder. Og så regner vi der med, og håber også på, at kunne sætte det hele i værk på 1. januar 2004. Man kan vel egentlig sige, at det er sådan den helt nødvendige modernisering af løbende modernisering af en organisation, som en kommune er? Jo, ja, det tror jeg, det er, fordi hvis en kommune, som er et meget stort apparat, vi har over 2.000 mennesker ansatte i kommunen som sådan, ganske vist en del på deltid, men det er jo mange mennesker ansat i en virksomhed som sådan, så er vi jo nødt til at sørge for, at han er så at afbureaukratisere virksomheden hele tiden og sørge for, at beslutningerne tages så tæt på de borgere, der skal have gavn af det som muligt. Og det er det altså det, der har fået byrådet til at sige, at så må vi også i gang med en større decentraliseringsproces, som også indeholder noget mere økonomisk, end det hidtil har gjort. Men det er jo også et brud på nogle gamle traditioner, nemlig at I som politikere også ligesom giver nogle af beslutningerne væk fra jer og lægger dem ud helt ud i institutionerne. Ja, det kan man godt sige, men jeg har da ment, at det var en nødvendig fornyelse, at der skal finde sted her. Man må give de medarbejdere, de ledere og de frontmedarbejdere, også tillidsrepræsentanter,
et ansvar for det, de foretager sig, så står det til ansvar over for byrådet. Det gør de jo altid, og byrådet skal hele tiden følge op på det og følge med i, hvad der sker og justere, hvis man ikke lever op til det værdigrundlag, som byrådet sætter op. Det er vigtigt, og det er jo en stor opgave, og det vil så ved jævne mellemrum blive diskuteret i byrådet fremover. Ingen tvivl om, at det vil give nogle helt nye arbejdsforudsætninger for medarbejderne i det kommunale system. Hvad vil det betyde for borgerne? For det første må det ikke betyde nogen forringelser for borgerne, må sige det sådan. Det siger jo næsten sig selv. Men de standarder, som stilles op, og som jo går ud fra det nuværende system og siger, det er de standarder, også rent servicemæssigt, som vi som byråd ønsker at opretholde, de skal fortsætte. Men det må der gerne i de processer, de samarbejdsprocesser, og den måde, man prioriterer sin økonomisk ressourceramme ude omkring institutionerne, må der gerne føre til, at borgerne virkelig er med i beslutningerne, og så selvfølgelig også, at de føler, at nu gør man altså noget for at forøge den service ude omkring, som man snakker så meget om. Det skulle det også gerne betyde. Jeg hørte dig sige på et tidspunkt, normalt så plejer vi på det første byrådsmøde ikke at have så voldsomt mange punkter, men der er faktisk flere vigtige punkter på det kommende byrådsmøde der. Der er også noget andet, der handler om decentralisering, og det er på integrationsindsatsen med oprettelse af et integrationshus. Oh ja, det er rigtigt. Altså, til dit første spørgsmål, der plejer ikke at være så mange vigtige sager på det første byrådsmøde, men det er jo fordi, nogen har været længe undervejs og har skulle bearbejdes utrolig længe. Også helt op under jul, har jeg nær sagt. Og derfor står de på byrådsdagsordenen her på det første møde i januar. Men integrationsindsatsen, ja, vi har længe haft den opfattelse. Vi må prøve noget nyt også i Ishøj for en forbedret integrationsindsats. Man har ligesom ventet på, hvad regeringen vil komme med, men den kommer ikke med så meget på det område. Og Ishøj er jo en af de kommuner, der kan fortælle, hvad man egentlig bør gøre og hele tiden udvikle nye systemer. Så har vi sagt, så prøver vi noget nyt. Omkring sprogcenter, Ishøj sprogcenter, hvor de voksne indvandrere kommer, de får deres danskundervisning, kan de lige så godt få den totale rådgivning inden for integrations- og indvandrerområdet. Få det på stedet, det er altså omkring Ishøj sprogcenter, som ligger over i Strandgårdsskolekomplekset her i Ishøj. Så får de rådgivning på det sociale område, på det integrationsydelsesmæssige område, på de øvrige integrationsmæssige områder. Alt en pakke, man får løst det hele et sted, og så behøver man altså ikke at rende til forskellige forvaltningsafdelinger her på Rådhuset for eksempel, for at få det at vide. Det kan man få at vide på stedet, hvor der så vil være det antal personale, der har med det at gøre. Så får man det samlet. Jeg går også ud fra, at dem, der så samlet arbejder på den sag til daglig, at de ligesom lærer at arbejde bedre sammen om det. Jeg tror, det er en rigtig god idé. Men integrationshuset er jo et hus kun for borgerne i Ishøj, hvor sprogskolen vel dækker større område. Dækker flere kommuner. Ja, det er rigtigt nok. Men altså, vi skal tage os, i hele integrationsindsatsen skal vi tage os af Ishøj kommunes borgere. På sproglige område er vi forpligtet, fordi vi er et sprogcenterområde, også at tage sig af sprogcenterets borgere rent sprogligt. Det gør vi også Vallensbæk, Tårnby og Dragør for nu at tage de eksempler, som ligger her. De ting kan godt holdes adskilt, men det vi tager, dem der er kommet efter integrationslovene og senere udlændingelovgivningen, den seneste revision, de tager vi vare på, og det er jo borgere i Ishøj, dem tager vi vare på her i kommunen, og det vil så blive det decentrale integrationshus fremover. Og vi transmitterer altså byrådsmødet direkte her på TV Ishøj i morgen tirsdag den 7. januar fra kl. 19. Sneen har lagt sig som på det flotteste postkort, også her i Ishøj. Vi har sendt vores fotografer ud i den hvide verden. Thank you.
Og så skal vi i gang med vores nytårskavalkade. Den første begivenhed hører til i starten af året, men handler egentlig om noget, der foregik lige før jul, nemlig EU-topmødet. I starten af 2002 vagte det nemlig en del opsigt, da man rundt omkring i landet, også her i Ishøj, lukkede nærpolitistationerne for at bruge ressourcerne på topmødet. Flere SSP-medarbejdere på Københavns Vestegn forudså negative konsekvenser for det kriminalpræventive arbejde. Kurt Bøgsted, der skal jo være EU-topmøde her i København, og det har bekymret dig. Ikke selve topmødet, men at politiet bliver så travlt beskæftiget med det. Ja, det er både bekymrende og så også lidt spændende, fordi hvad sker der i den periode? Vi har fået at vide, at nærpolitiet vil drosle ned i en periode fra ca. 1. maj og resten af året ud. Og det er sådan lidt bekymret for, fordi det giver os forskellige problemer. Politifolk kan ikke bruges to steder på én gang, ligesom vi heller ikke selv kan bruges to steder på én gang. Og vi har i øjeblikket en 4-5 betjente på nærstationen, men hvis det bliver drosset ned til én person, eller måske helt lukket, hvad gør vi så? Ved du, om nærstationen bliver lukket i den periode? Vi har ikke fået endelig besked på, hvor meget der bliver lukket ned, men vi har fået besked om, at der bliver lukket kraftigt ned på nærpolitiområdet i det hele det store københavnske. Og det, jeg frygter, det er, at nærpatienten bliver ikke længere synlig i lokalområdet, og det er en vigtig tryghedsskabende ting. Vil det sige, at du oplever det lidt som et signal fra politiet om, at nu er der i en periode sådan lidt frit lejde til at gøre, hvad man vil, fordi de er simpelthen ikke til stede? Nej, for man er godt klar over, at det her det giver problemer. Men til gengæld har jeg så fået en udmelding på, at ja, det kan godt ske, at vi er nødt til kun at optage nogle af rapporterne, og så senere finde ud af, hvad er der reelt sket. Det vil sige, at der bliver et længere opklaringsforløb. Men jeg er overbevist om, at politiet vil gøre alt for at opklare lige så mange sager, som der hidtil har været. Men min frygt den går altså på, at i det øjeblik, man ikke ser nærbetjenten i området, og ved, at der bruges 4.000 timer, mandetimer per år, års norm, på EU-topmødet ud af 10.000, ja, hvor mange tænker så kan vi bare lave noget. Der ser jeg problemet. Men nu flytter vi vel næppe politiet, fordi du gerne vil have det, men hvad kan vi ellers gøre? Kan så lokalsamfundet bruges til noget i den anledning? Ja, det er meget vigtigt, at vi som lokalsamfund siger fra over for de kriminelle ting, de uhensigtsmæssige ting, der sker i området. Hvis vi ser en, der er ved at stille en cykel, så siger hov, det synes jeg ikke om. Vær synlig i en markering af, hvad du synes er rigtigt og forkert. Men borgerne skal jo ikke ud og lege decideret politi? Nej, de må endelig ikke lege politi og tro, de skal opklare en hel masse ting. Og ligestand vil jeg også meget kraftigt advare imod den tendens med vagtværn, som man har set nogle steder. Vagtværn er med til at ødelægge det, både fordi det skaber utryghed, men samtidig tryghed. Men det skaber også den usikkerhed for den unge. Hvad sker der nu omkring mig? Skal jeg være voldelig? Skal jeg ikke være voldelig? Vi optrapper situationen med den type. Men Kurt Bøgsted, appellerer du også lidt til, at befolkningen kan bruge dig som lokal politistation, så får du jo nok at lave? Ja, så vil jeg få alt for meget at lave. Men jeg vil være meget glad for at få at vide, hvad der sker af problemer rundt omkring kommunen. Fordi så er det min opgave at fortælle det videre, både til det kommunale system, men også til politiet, så de er klar over, at vi holder øje med tingene. Og hvordan får man fat i dig? Det gør man selvfølgelig op på Ishøj Kommune, op på etage 8, hvor jeg har kontor, eller på telefon 43 57 72 09. Det var et emne, der blev taget op senere på året, da lukningen af nærpolitiet var trådt i kraft. Og det var også noget, vi fulgte med i her på TV Ishøj. Nej, det går ikke. Nærpolitiet her, hvor jeg skulle til at gå ind, der er lukket. Der er simpelthen lukket det næste halve år. Vi har snakket med politiet i Glostrup om, hvad det skal betyde. Det er på grund af de store afgivelser, vi har i anledning af Danmarks formandskab i EU. Man kunne ikke have klaret det på en anden måde end at lukke nærpolitiet? Det har været nogle drøftelser, som vi har tænkt meget over, men på grund af de store afgivelser, specielt vi også skal afgive her i politikredsen, så har vi været nødsaget til at simpelthen indkalde alt, hvad der var af personale i politikredsen, og derfor og vi måtte gå til den drastiske beslutning og midlertidigt nedlukke nærstationerne.
Det kan jo godt vække nogen bekymring hos folk, at der for eksempel ikke er nærpoliti til at patruljere sådan et sted som i centret, i bycentret. Er der grund til sådan en bekymring? Ja, umiddelbart er min personlige mening, vil jeg sige, at der er ingen grund til bekymring, fordi vi har selvfølgelig stadig et stående beredskab her på politigården i Albertslund. Og det personale, der er blevet overført her til, vil jo, når de ikke er bundet andre opgaver, køre ud i områderne, i deres lokalområder, og stadig patruljere og holde kontakterne ved lige. Så befolkningen vil stadig se deres nærpoliti, godt nok i mindre omfang, men de vil se dem derude. Hvad skal folk gøre rent konkret, hvis de observerer et eller andet, hvor de mener, at nærpolitiet skulle tage sig af det? Det kan de jo så ikke. Nej, og der skal folk eller befolkningen så ringe ind til politigården her i Albertslund og så forklare problemet. Og så er det muligt, at de bliver stillet videre til vagthavende, der så disponerer, hvis det er noget, han mener, der skal foretages en handling på her og nu. Folk, de er jo også vant til, at hvis de skal have ordnet noget papirmæssigt, som politiet tager sig af, det kan være kørekort eller pas, så kan de lige gå ned på nærpolitiet. Hvad skal de så gøre nu? I Ishøj Kommune, der har vi oprettet en politiservice-skranke oppe i receptionen på kommunen. Der vil være åben om torsdagen fra 16 til 18 og bemandet med en politimand. Og der vil man kunne for eksempel forordne det her med kørekort og pas og sådan noget? De samme, de fleste ekspeditioner vil man kunne få behandlet det op, som man kunne i nærpolitiet. Dog med nogle undtagelser, men der har man så også mulighed for, hvis man er i besiddelse af adgang til internettet, og så gå ind på 3xw.politi.dk, og der kan man trække en masse ansøgningsskemaer derfra, så man behøver ikke absolut at møde personligt op. Der har jo været noget kritik af, at man var nødt til at lave de her besparelser, eller ikke besparelser, men restriktioner på nærpolitiområdet. Hvad siger politiet selv til den her ordning? Jamen, den her ordning er jo ikke den mest optimale, fordi vi ville jo godt have bibeholdt nærpolitiet, men omstændighederne har gjort, at vi har været nødsaget til at trække nærpolitipersonalet ind. Men det er jo ikke den optimale løsning, men vi håber, som vi har fået strikket, løsningen sammen, at den er tilfredsstillende for alle parter. I er ikke bange for, at her med et halvt år, når nu nærpolitiet skal i gang igen, at man så siger fra nogle steder, at vi kan jo egentlig godt klare os uden nærpolitiet. Nu er det gået meget godt et halvt år. Nej, det er jeg ikke nervøs for, fordi nærpolitiet har en vigtig opgave i lokalsamfundet, og jeg kan da oplyse i hvert fald, at når vi starter op en gang i 2003, så indfører vi et nyt nærpolitikoncept, og det vil altså betyde, at nærpolitiet i endnu højere omfang bliver en central figur i lokalområdet. Så jeg tror ikke, eller der er ingen grund til at være nervøs for, at nærpolitiet ikke opstår igen. Tak skal du have. Tak. Uddannelse er en fundamental ting, og det er også noget, vi tager op med jævne mellemrum. I starten af året var vi på uddannelsesmesse på Frederiksberg Rådhus. Vi er på Frederiksberg Rådhus, hvor vi besøger udstillingen Uddannelse og Erhverv. Lokalet her er fyldt med en masse udstillingsstande, dem vender vi tilbage til om lidt. Men her er også en masse unge mennesker, hvor rigtig mange af dem, de har nok præcis det samme spørgsmål. Hvad skal jeg lave, når jeg går ud af 9. eller 10. klasse? Vi vil godt grave lidt i myten omkring, om det nu er de unge selv, der vælger deres uddannelse, om det er erhvervslivet eller de udstillinger, der er her, eller det i virkeligheden er deres mor, som styrer dem i den rigtige uddannelsesretning. Anne-Grethe Kirk Jensen, arbejdsformidlingen i København, hvor du kommer fra, er medarrangør af den her udstilling. Og I har en informationsbod, lige når de unge kommer ind ad døren her. Hvad er det, I kan tilbyde de unge på den her udstilling? Ja, det vi kan tilbyde de eleverne i 8. klasser, det er, at man kan komme her og blive inspireret. Der kan man sige, få et indblik i den brede vifte, der er af uddannelsesmuligheder, når man nu forlader folkeskolen, om det nu er i 9. eller 10. klasse. Så man kan sige, at det vi prøver at gøre, det er sådan at åbne op for nogle muligheder, sådan at man ikke bliver låst fast tidligt. Det er jo det, erfaringen siger, det er, at unge faktisk meget tidligt træffer et valg. Så det er derfor, vi har valgt at satse på den tidlige aldersgruppe, altså 8. klasser. Og også i sammenhæng med, at elever i folkeskolen allerede fra 6. klasse går i gang med at lave uddannelses,
bøger, som så ender op i en uddannelsesplan. I har jo lavet noget materiale og stillet ud til skolerne, hvor eleverne faktisk skal forberede sig lidt til den her udstilling. Er det fordi, I har erfaring for, at man ikke bruger så meget af hverdagen til at ruste de unge til at komme videre? Ja, vi lægger meget op til og meget vægt på, at man ude i klasserne forbereder sig, inden man kommer på den her udstilling. Det er jo et led i den undervisning, der foregår ude i skolerne i uddannelses-, erhvervs- og arbejdsmarkedsorientering. Og der lægger vi op til, at man arbejder i klasserne med det forberedelsesmateriale. Og det vi i år har lavet som noget nyt, det er sådan et lille opgave, et lille testmateriale, hvor man så skal svare på 101 sådan et korte spørgsmål. For så at blive sporet ind på, hvilket uddannelsesområde, som man er mest interesseret i. Og det er så meningen, at man så mere målrettet kan bruge udstillingen, sådan at man ved, det er det uddannelsesområde, som man så kan undersøge nærmere. Vi kan jo i dagspressen læse, at der er flere tiltag til at vejlede eller informere de unge omkring erhvervslivet. Men det er jo forskellige arrangører. Hvem er det, I er sammen med om at arrangere den her udstilling? Det, der synes vi jo er unikt ved den her udstilling, det er, at der absolut ikke er nogen kommercielle interesser blandet ind i det her. Der er ikke nogen, hvad kan man sige, rekrutteringsinteresser. Det er uddannelsesområder og de unge, der er i centrum, og det er sådan virkelig helt bogstaveligt. Hvis du går rundt på udstillingen, kan du ikke nogen steder finde nogle skolenavne, for eksempel. Det, der er i fokus, det er uddannelsesområder. Altså, du kan finde uddannelserne inden for handelsskolerne, men du kan ikke se, at det er de enkelte skoler. Og det er faktisk noget helt særligt. Og det er jo et samarbejde mellem alle kommuner og samtlige ungdomsuddannelser og så arbejdsformidling, som er bygget op gennem en lang årrække. Det er jo en uddannelse, som har eksisteret i 16-17 år, så... Der er jo, skal vi sige, valg fra næsten alle hylder for de unge. Vi hører hele tiden, der er mangel på unge til at søge ind på uddannelserne, og institutionerne og uddannelsesstederne mangler simpelthen unge for at kunne også fastholde den store lærerskare og sådan noget. Og det kan I mærke det i jeres arbejde? De faldende ungdoms... vi ved jo, at der bliver... Der bliver jo højere grad rift om de unge, og det ved erhvervslivet jo også. Det begynder de i hvert fald at være mere og mere bevidste om. Og det er jo der, det er jo blandt andet, hvad kan man sige, i den sammenhæng, at det er vigtigt, at det hele bliver præsenteret så nøgternt og sobert som muligt. Anne-Grethe, lige til sidst, så skal jeg lige have enten bekræftet eller afkræftet myten om, at sådan en udstilling er i virkeligheden overflødig, fordi det er mor derhjemme, der egentlig afgør eller er med til at præge de unge så meget, det er ud fra hendes ønsker, de vælger. Mor derhjemme er i hvert fald meget vigtigt, og det har Skole og Samfund jo i hvert fald også lavet undersøgelser, der bekræfter. Men mor derhjemme kan næppe stå alene, fordi at der sker bare så mange ting inden for det her område, så vi som vejledere næsten ikke kan følge med. Og derfor er det vigtigt, at man kommer her ind og får den der grundlæggende information. Så det er vigtigt, at de to ting kombineres. Og det er jo derfor, at vi også har åbent om lørdagen, så mor kan komme her ind enten alene eller sammen med sin lille pode. Så er der 2,5 minutter. Poul Erik Nielsen, produktionsskolerne har i fællesskab lavet en stand her på stedet. Du kommer fra Københavns Produktionsskole, men hvad er det, produktionsskolerne egentlig i fællesskab kan tilbyde de unge? Det produktionsskoler i første omgang kan tilbyde de unge, det er en afklaring omkring, hvad videreuddannelse de vil i gang med.
Derfor tilbyder de forskellige produktionsskoler også et væld af forskellige faglige aktiviteter. Det er aktiviteter, som man kan se i en brochure, vi har lavet i forbindelse med udstillingen her i Frederiksberg. Nu siger du, at de kan afprøve sig selv. Det vil sige, at de går ind i et forløb, hvor de får ikke nogen karakterbog eller nogen papirer med, som de kan bruge til at komme videre på. Nej, det er, som jeg kalder den glade skole, hvor vi ikke smider 17 bøger efter de unge, lige så snart de træder ind igennem vores port, men tværtimod får lov til at arbejde næsten i et lærlinglignende situation og sidemandsoplæring. Vi har mange forskellige fag på de forskellige skoler, og mange af de unge kommer direkte fra 9. klasse i folkeskolen, eventuelt 10. og mange kommer også fra de etablerede ungdomsuddannelser fra handelsskole og teknisk skole, hvor de har fundet ud af, at det var den forkerte vej, de havde valgt. Produktionsskoler er ydermere kendetegnet ved, at vi har løbende indtag. Det vil sige, at man næsten til hver en tid kan blive elev på en produktionsskole. Og specielt er det en god idé for de unge, der holder op det i det ene uddannelsessituation, og så næsten med det samme kan starte på en produktionsskole. Nu skal jeg så stille dig et ledende spørgsmål, for det at de unge også kan få en erfaring og finde ud af, at det her, det vil jeg så alligevel ikke være, er vel egentlig meget værdifuldt? Absolut. Og det er det, vi mener, at man rimelig professionelt på de forskellige skoler kan afprøve forskellige fagtilbud, sådan at de ikke kun har siddet teoretisk og snakket med en vejleder, men tværtimod selv har prøvet at have det imellem sine hænder, og så finde ud af, at det var slet ikke den vej, de ville gå, og bliver vejledt eller finde ud af noget andet. Og det er til stor gavn også for uddannelsessystemet, at de unge tager et års tid på en produktionsskole, inden man endelig finder ud af, hvad man kunne tænke sig. Når de så kommer på skolen og begynder at arbejde med nogle ting, går I så ind og sætter nogle mål for hver enkelt elev og siger, jamen du vil gerne arbejde med EDB, og det vil sige, jamen så laver vi et program for dig, hvor du kommer for at lære det og det og det og det i den periode, du er her, hvis det er det, du gerne vil. Er det sådan, I gør det? Produktionsskoler er kendetegnet ved, at vi virkelig tilbyder den enkelte unge individuel undervisning. Og det vil sige, at den pågældende lærer tilrettelægger et undervisnings- og produktionsforløb for den unge, der fuldkommen tilpasset den unges evner og idéer og tanker. Den samme lærer er også den unges vejleder, og man formulerer en forløbsplan sammen med den unge om, hvad der videre skal ske med den unge efter opholdet på en produktionsskole. Så vi kan bryste os med virkelig at køre med individuel undervisning. Vi skal lige have slået en gammel myte ihjel. Oprindeligt var produktionsskolerne jo egentlig kommunale støvsugere for unge mennesker, der ikke kunne stå op om morgenen. Er de stadigvæk det? Produktionsskoler er i dag en del af erhvervsuddannelserne og hører ind under undervisningsministeriet. Det har intet med aktivering at gøre, og der er frit optag på samtlige skoler. Og der er ingen, der bliver henvist fra hverken det ene eller det andet eller det tredje sted. Produktionsskoler i dag er en god udviklingsfase for de unge, hvor de virkelig får mulighed for at afprøve sig selv og få lidt selvtillid. Der er også mange af de unge, der har behov for at få genskabt et tillidsforhold til voksne mennesker, og det møder man ofte på en produktionsskole, fordi en produktionsskolelærer ikke er presset af et pensum, han skal gennemgå med den unge, men også kan tage andre dimensioner af den hele unge med omkring udvikling af den unge. I året er der også en række mindre ting, som for eksempel vinterfodring af fugle. Det er der måske ikke så meget i, men hvem vidste for eksempel, at havens fugle har vidt forskellige livretter, og at småfuglene tæt på os mennesker gennem generationer er blevet vendet til, at vi fodrer dem? Henrik, er vi ikke forpligtet til at blive ved med at fodre småfuglene i vores haver og rundt omkring os, nu når vi har vendet dem til gennem generationer, at vi fodrer dem? Jo, det synes jeg da. Altså, det er klart, når vi har vendet dem til det, så skal vi blive ved. Men man kan også sige, at vi har fjernet mange af deres naturlige fødekilder. Altså, hvis der kommer nogle vilde roser eller noget tjørn, som vokser frem, så fælder vi det med det samme. Og der kan man så sige, at der er jo bær til dem, som de lever af naturligt. Og man kan også sige, at de skjulesteder, som de har i naturen, dem har vi også fjernet. Så vi har altså berøvet dem muligheden for at finde noget føde og så gemme sig for rovfugle, mens de spiser. Det er jo nogle meget gode argumenter for, at vi skal blive ved med at fodre dem, men som biolog er der så ikke også mange argumenter for, at vi egentlig bør lade være? Altså, hvis nu man ser på det statistisk, så er der jo nogen, der har opgjort, at mellem 80-90% af småfuglene kan dø i en hård vinter. Og der kan man så sige, at så vil de i løbet af
nogle generationer i løbet af et par år, så er de oppe på det gamle niveau med bestandens størrelse. Men jeg vil da så også sige, at de dør jo af mange andre ting også. Det kan være tilfældighed, at de bliver kørt ned af en bil, eller løber ind i en kat, der kommer forbi, eller noget andet unaturligt. Så jeg synes alligevel, vi har en forpligtelse til det. Hvordan skal vi så fodre vores fugle? Jeg forestiller mig, der er jo sikkert mange gode råd for sådan en som dig, som har med dyr at gøre hver eneste dag. Ja, altså man kan jo fodre dem på forskellige måder. Man kan fodre dem på et bræt bare, hvor man lægger maden ud. Og sådan et fuglebræt, det kender de fleste jo, eller det kender alle selvfølgelig. Det kan man så udforme, så der er tag på, så der ikke kommer sne og regn ned til fodret. Og så kan man også fodre automater, som man kan kalde det, foderautomater, hvor fuglene selv kommer og piller noget mad frem. Man kan tage en kokosnød, som man fylder op med fedt og korn, madrester, hvad man sådan har. Man kan også, jeg ved ikke, om du kan se her bag ved mig, der er sådan nogle pinde, som vi har boret huller i og fyldt op med fedt og korn. Og det er jo sådan set også en slags foderautomat, hvor småfuglene så selv kommer og, hvad skal man sige, og trækker et frø. Nu snakker du om fedt. Det her fedt, er det noget, som at små fugle overhovedet kan fordøje? Helt sikkert. Altså det skal de kunne. De skal jo bruge noget brændstof. Og hvis vi sammenligner energiindholdet i fedt og i kulhydrater og i proteiner, så er der cirka dobbelt så meget energi i fedt, som der er i kulhydrater og proteiner. Så det er altså fedt, de skal have. Så er der jo mange fugle, som naturligt lever af frugter. Det kan vi vende tilbage til. At de har nogle livretter, det vender vi tilbage til lidt senere. Så er der sådan noget som ringlighed, Henrik? Ja, altså som jeg sagde før, det er en meget god idé at have et lille tag oven på sådan et foderbræt. Og det er jo meget godt, at regnen ikke den sådan sjasker det hele til, så det ligger der og mugner. Og der kan man jo gøre det lettere for sig selv ved at lægge et stykke plastik eller en plade ud på foderbrættet, og så lægge det oven på det. Så kan man fjerne det hele på en gang, og så gøre den der plade rent, eller smide plastik ud, hvad man nu gør. Og det er meget vigtigt, sådan så at der ikke er sygdomme og andre ting, som kan brede sig på foderbrættet. Men hvor ofte skal man egentlig hen og rengøre? Ja, det kommer selvfølgelig an på, hvor mange fugle der er, og det ene og det andet, men jeg vil da nok sige sådan en gang imellem, altså når man synes, det ser for griset ud. Hvad med sådan noget som fodring? Hvor ofte skal man fodre? Og er det noget med, at man skal fodre oftere, når det er koldt om vinteren, og at man helt skal holde op om sommeren, eller skal man blive ved? Altså, man bør ikke at fodre om sommeren, det tror jeg alle er enige om. Men jeg vil nok sige, at hvis nu det er en meget hård frostperiode, og der er snestorm osv., så kan man jo godt finde på at være magelig, og så sidde inde i lænestolen og kigge ud på det der herrens vejr udenfor, som man ikke selv går ud. Men det skal man netop gå ud og fodre, fordi lige præcis i barfrost eller i snestorm, hvor ting kan blive dækket, altså hvor deres naturlige fødesteder bliver skjult af sne, der skal man ud og fodre. Så vil jeg så sige, at hvis man har vendet dem til at fodre, altså så der er mad på brættet hver dag, så skal man altså holde øje med, at der også er mad, hvis det bliver sådan en hård periode. Selvfølgelig kan de godt overleve nogle dage, men altså de skal bruge energi på så at søge ud og finde andre fodersteder, som de ikke kender. Altså de vender sig meget hurtigt til at finde mad det sted, hvor man nu har sit foderbræt. Forårets kunstner på Arken var colombianeren Fernando Botero. Og med hans altid eksotiske og farvestrålende udstilling fik publikum lov til at opleve en af vores tids helt store kunstnere. De marcipanfarvede kødfugle. Det er svulmende mennesker, der møder os på Arken i den nye forårsudstilling, som kan ses frem til den 2. juni. Er det her en erotisk udstilling? Det kan man, den er vel ikke direkte erotisk, men på den anden side, så kan man sige, at der er jo en masse store mennesker i badeværelser, og det er klart, at der er sådan en jeg kan kalde det en sensuel dimension i udstillingen. Erotisk som sådan, nej, det kan man vel ikke sige. Men det er klart, at den udstråler jo den der sensualitet, som vi i øvrigt jo forbinder med den sydamerikanske kultur. Mm.
Men hvad er udstillingen, altså så hvis nu udover at være erotisk også er noget andet, hvor omfangsrig er den her udstilling? Jamen det er jo en ganske omfangsrig udstilling. Altså det er jo 60 store malerier, vi snakker om på den her udstilling. Og den omhandler alle de grundlæggende forhold, som mennesket forholder sig til. Vi står her ved melankoli og begær her, afsnittet her. Vi har jo også et afsnit, som omhandler terror, vi har stillelæbende, og vi har jo portrætter af magtfigurer osv. Det, som gør Brutéus så fantastisk interessant, det er jo det der med, at han simpelthen beskriver og kommenterer den virkelighed, vi som almindelige mennesker går rundt i. Og det er der, han på mange måder adskiller sig fra den europæiske modernistiske kunst, som er meget sådan individfixeret, som fortæller om, hvordan kunstneren selv har det. Den modernistiske kunst er altid optaget af konflikten. Det her med, at mennesket har bevæget sig væk fra kontakten med naturen og ind i civilisationen, ind i industrisamfundet, og det er der, man føler sig misanpasset. Den problemstilling forholder Brutéus sig ikke til. Fordi han siger, at det i virkeligheden er en ganske luksuriøs problemstilling. Det er en problemstilling, som man kan forholde sig til, når man er kommet forbi de fleste økonomiske problemer i et samfund. Men han kommer fra Colombia, og han fortæller om til de fattige mennesker de år, også om, at verden og livet kan være smukt og farverigt og sprudlende og sensuelt og alt det der. Så man kan sige, at der er jo en optimistisk dimension i de her billeder. Og der er ikke den der psykologiserende, det er også derfor, at han ikke tegner eller skildrer figuren sådan, at de kigger direkte ind i øjnene på beskueren. Fordi han siger, at det er at studere den enkeltes psykologi for meget. Det han vil, det er nogle overordnede skildringer af virkeligheden af livet, af det at være menneske. Hmm. Men hvis han så ikke vil ændre så meget i forhold til det, han maler, er det så teknikken, eller hvad er det så, der optager ham ekstra meget? Han er meget optaget af det tekniske. Han er jo skolet i den klassiske europæiske renaissancekunst, samtidig med, at han jo også har sin baggrund i den colombianske kunst, i den præ-colombianske kunst, altså kunsten før en Columbus kom til Amerika, lærskulptur osv. Samtidig så kender han jo også murmalerne i Mexico, det var nogen, der hed Rivera og Roscoe og Sequeiros og sådan noget. Han har altså den der baggrund for sit eget land. Og så kommer han jo over i begyndelsen af 50'erne allerede til Europa og bor i Firenze. Han bor også i Madrid, og han laver kopier på Prado-museet i Madrid, som han kan sælge. Der sidder professionelle kopister. Og der lærte han altså de grundlæggende teknikker, de grundlæggende kompositionsformer. Og det er det, han tager udgangspunkt i, når han maler sine store billeder. Det er det formelle, derfor kan man også se, at det er nogle store, enkle former. Og det er det, man taler om, at hans figurer, de er tykke. Men det er de ikke. Det er bare, det er store volumener. Og man kan jo lægge mærke til, at det er jo ikke kun figurerne, det er jo også, altså menneskefigurerne, det er også møblerne og dyrene og træerne og alt, hvad der er i billedet, er ligesom blevet pustet op. Og det kan man jo også se, at billederne her på udstillinger, det er jo store billeder. Det er jo meget få af billederne her, som har de almindelige små maleriformater. Er det en af grundene til, hvad tror du grunden er til, at de er så store? Hvorfor har han valgt det? Ja, det tror jeg igen har noget at gøre med renaissance-tilknytningen. Renaissance-malerne, de malede jo ofte til slottene, og det var store billeder. Og det er så også det, som Botero, han kan godt lide, at der er format over tingene. Han er ikke sådan en, der sidder og i virkeligheden nu så meget med små detaljer og sådan noget. Det er storheden, det er helheden, og i virkeligheden en enkelhed. Men en enkelhed på en anden måde, end den vi er vant til at se i vores kulturkreds. Man kan så også sige, at i forhold til arken, der passer billederne fantastisk godt. Overraskende godt, synes jeg. Jeg synes, de tager sig fantastisk godt ud, når man kigger på væggene, afstanden her på arken mellem gulvet og loftet, og hvordan så billederne fylder den vægflade ud,
så er der en kolossal fin balance, så man fornemmer også, at han er vant til at tænke på store rum, når han laver sine billeder. Fernando Botero forholder sig til den klassiske europæiske kunst. Samtidig tilfører han elementer fra hans egen eksotiske kultur. Er der ikke et kultursamstød i kunsten, du var inde på netop, at han var præget både af sin egen kunst, men også af den europæiske kunst? Jo, det er ganske givet kultursammenstød eller en kulturblanding. Ja, det er så temperament, ikke? Han er tro imod sine rødder, han er tro imod sin kulturelle baggrund. Men han siger også, at jeg vil ikke kun male colombianske bønder. Jeg vil male det, som jeg synes er vigtigt, og jeg vil male det i et billedsprog, som jeg selv har udviklet. Han blev jo noget hånet i begyndelsen af 60'erne i New York, da han som ung mand var der, fordi der begyndte det jo med popkunst og så videre. Men han holdt altså fast ved sin stil, som han i virkeligheden udviklede på det der tidspunkt. Og det har han altså gjort ved at kombinere sine viden, sin baggrund fra Colombia, med den viden, som han så fik, da han så de store renaissancemalere i Firenze. Piero della Francesca for eksempel, som vi har dernede, det er manden i profil med sådan et hak i næsen, det var en fyrste fra Urbino, som havde fået slået det ene øje ud i et sværslag, så han kunne jo altså kun se med andet øje, og så havde han den der store næse. Og så var han i øvrigt også meget mistroisk, så han troede, at folk de rente og lavede numre med ham over på den her side, hvor han ikke havde noget øje. Så derfor så fik han lavet et hak i næsen, så han kunne se med det her øje den vej over også. Det har så Botero taget det portræt af Piero della Francesca og vendt om og satte et øje i igen, og manden er ligesom blevet fuldt funktionsdygtig, samtidig med at han bevarer sin, sådan, hvad skal jeg sige, den klassiske karakteristiske næse. Og der kan man sige, at han er jo i virkeligheden en typisk, skal jeg næsten sige, sådan international kunstner. Så var T.V. Søj med til en diskusprolaps-operation. Det foregår normalt i fuld narkose, og indlæggelsestiden er 4-5 dage. Men det har vist sig, at ca. 30% af patienterne kan opereres i lokal bedøvelse. Det giver en kortere indlæggelsestid, hvor patienten kan udskrives inden for et døgn. Jeg vil gerne kigge på, hvad de laver. Så meget spændende. Ja. Henrik Bundersen. Velkommen til. Tak skal du have. Vi skal snakke om operationen i morgen. Ja. Kom den vej. Kom ind her. Træk stålen her. Ja. Angående operation i morgen. Jeg lige hørte nogle praktiske ting. Må du vente et stykke tid? Hvor lang tid? Jamen, jeg har gået i 14 måneder. Ja, så til sidst. Når det ikke bliver bedre og bedre, så har vi besluttet operation. Ja. Det er stadigvæk venstre ben, der er tosset. Så har vi tænkt, at det var en god idé med operation i lokalbedøvelse. Ja. De fleste bliver udskrevet dagen efter, altså inden for et døgn. Og man undgår mange af de bivirkninger med medicinen, den fulde bedøvelse. Ja. Hvis det viser sig, at det er nødvendigt med fuld bedøvelse, så bliver du lavet om til det, man så må sige. Operationen er helt den samme. Ja. Så hele proceduren og hvad vi gør, det er det samme. Okay. Så du er ikke sådan, det er ikke en ringer eller en bedre operation, det er det samme, vi gør. Det bliver også fuldt i forløbet efter. Fysioterapeuten ser dig. 2 uger efter kommer du til kontrol.
og bliver så fuld på det kursus, der varer 4 uger. Men hvis der ikke er mere, så vil vi sende dig videre til de næste programmer. Ja, okay så. Vi tager os i morgen. Ja, okay. Tak for det. Hej du. Hej. Henrik, du har lige været inde ved overlæge Leif Henriksen og blevet gjort klar informationsmæssigt til din operation i morgen. Du skal opereres for en diskusprolaps. Kan du fortælle mig lidt om, hvordan er den opstået? Jamen, den er opstået gradvist over en 3-4 uger på en byggeplads. Det er sket et par gange, at jeg kommer løbende ud fra byggepladsen, eller sådan halvvejs i løb, og træder altså på en plade, som knækker lige over en rende, de havde gravet. Og der har jeg nok fået stød op igennem rygsøjlen, fordi jeg ryger noget længere ned, ikke i det her hul. Hvordan mærkede du det? Egentlig ikke. Jeg fortsatte bare ud til skurvognen, ikke? Så derfor har jeg jo ikke tænkt nærmere over det på det tidspunkt, at det kunne have noget at sige for. Følte jeg ikke noget ved. Hvad fik dig så til at søge læge og ligesom lå så langt som her til, at nu skal du opereres? Det må have gjort ondt på et tidspunkt, hvor du sagde, at det er ikke godt. Ja, bestemt. Jeg blev sygemeldt den 28. december. Ikke? Der kunne jeg slet ikke røre mig næsten. Jeg kunne ikke komme ud af sengen. Jeg kunne ikke tage sko og sokker på. Og så gik jeg sygemeldt lige ved 3 måneder. Næsten. Og så kom jeg så i arbejde igen i cirka 2 måneder, og der gik jeg stadigvæk og havde problemer med min ben og min balle. Ikke? Og jeg havde fået at vide op af min læge, at det var min iskærs nerve, der sad i klemme. Så det måtte jo bare tage den tid, det tager. Ikke? Men jeg var ikke i stand til for eksempel at cykle, men jeg kunne da passe mit arbejde. Henrik, har du fået at vide, hvordan diskusprolaps er, hvor den sidder henne og sådan noget? Ja, jeg har fået at vide, at min den sidder i fjerde lændehjul, eller lændediskus, tror jeg, de kalder den. Ja. I venstre side, ikke? Og det er så selvfølgelig derfor, den trækker ud venstre ben. Så i morgen, når du nu møder til operation, så ved du godt, hvad der skal ske? Ja. Nu har jeg jo været inde og fået et par samtaler med lægerne og sygeplejere. Så men der er noget nyt med den operation, du skal igennem i forhold til, hvad der har været sådan traditionen før. Fordi du kommer hjem igen allerede i morgen. Ja. Hvordan har du med det? Jo, men det har jeg egentlig meget godt med. Hvis jeg ellers selv synes, at jeg er frisk nok til den tid, ikke? Så har jeg det fint med, at jeg kan komme ud herfra. Ikke? Hjem og sætte noget musik på. Så. Men det er da utroligt, at det kan lade sig gøre på så kort tid. Mm. Ja. Nu er klokken 1:30 om eftermiddagen, ja. Og det er morgen tid. Hvor tid skal du møde i morgen? Det skal jeg lige ved syvtiden. Ved syvtiden? 6:30. Ja. Og så skal du møde fasten. Hvad vil det sige? Må du ikke spise mere fra nu af til i morgen? Jo, det må jeg godt. Jeg må spise til klokken 2 i nat. Og jeg må drikke til klokken 6 i morgen tidlig. Vand. Så møder du herude? Ja. Hvad havde du regnet med, at du blev indstillet til operation? Har du forestillet dig sådan en uge, 14 dage i sengen? Ja, det havde jeg faktisk, for det har jeg da hørt om før. Og det synes jeg da heller ikke ville være så mærkeligt. Leif Henriksen, du har lige informeret Henrik Bundesen og gjort ham klar til operationen i morgen. Ja. Men det er jo en operation, der foregår som dagkirurgi. Hvor mange har I lavet dem? Jeg har lavet dem 25 i alt. Og det er sådan erfaringsmæssigt, så har vi lavet nogle lidt svære operationer på samme måde. Folk med svære kroniske smerter, så teknikken har vi haft i 5-10 år. Hvorfor har I egentlig ikke taget hul på den, når man siger, at gået i gang med den noget før? Primært troede vi, at vi kunne få lidt større kapacitet ved at frigøre operationsanæstesikapacitet. Men det viser, at det er den samme, vi skal bruge. Der er en tendens i tiden til, at tingene skal gå lidt hurtigere. At man gerne vil komme ind og få lavet ting ambulant. Og det synes vi var væsentligt at prøve. Også fordi vi havde set, at det kunne lade sig gøre hos andre patientgrupper. Så du oplever det mere som et fordel for patienten, mere end for behandlersystemet? Vi kunne gøre det lige så hurtigt ved at fuldbedøve, ja. Så det er et spørgsmål, det er et tilbud. Og man må sige, at
mange er rigtige. Selvom anestesimidlerne er blevet ganske gode og meget kortvarige, så er der mange bivirkninger stadigvæk. Så det er en fordel at kunne gøre det uden at blive fuldt bedøvet, ja. Men nogen ville have at få det gjort. Mobning er et begreb, der åbenbart ikke forsvinder sig selv. Der er ovenikøbet noget, der tyder på, at det bliver større og større problem. Vi besøgte i marts måned en lokal skole for at se nærmere på fænomenet. Så sådan det pige, hun tror, hun er nu. Hvorfor kommer du her? Jeg vil gerne være med. Du er ikke specielt sej. Du har grimt tøj, du er grimt. Hvor du har grimt hår. Skal du ikke klippe det? Jeg vil gerne være med. Det er lige meget, om jeg har grimt tøj på. Okay. 37% af eleverne i 4. og 5. klasse på Gildbroskolen føler sig mobbet, viser en undersøgelse. Det er Jette Rasmussen, koordinator for børn med særlige behov, der står bag undersøgelsen på Gildbroskolen. Og det er også Jette Rasmussen, der har konkrete bud på, hvad lærere, elever og forældre kan gøre for at bekæmpe og forebygge mobning. Den undersøgelse, jeg lavede sidste år i de daværende 4. og 5. klasse, viste, at 37% af eleverne føler, at de bliver mobbet. Og det, jeg har spurgt til, det er, om de bliver mobbet flere gange. Flere gange, det er flere end 5 gange. Men det er altså gentagne mobberier og drillerier, som gør, at de indimellem har det dårligt. Børnerådet har lavet en undersøgelse i 99, som viste, at 26% børn bliver drillet. Så herude er der faktisk omkring 10% flere elever, der føler sig drillet. Det vil sige, en tredjedel af eleverne i en klasse har det dårligt indimellem. Og det er selvfølgelig et højt tal, og det er så trist og foruroligende, at der er så mange børn, der går rundt og har det dårligt i skolen. Som konsekvens af, at så mange børn på skolen føler sig mobbet, har Gildbroskolen for nylig iværksat en handlingsplan, hvor lærere, skolebestyrelsen, sundhedsplejersken og psykologer vil iværksætte hjælp for de børn, der har særlige problemer med mobning. Skolen vil desuden mere bevidst sørge for at undervise klasserne om emnet, så mobning i løbet af en 3-årig periode mindskes så meget som muligt. Det vi først og fremmest vil gøre, det er, at børnene finder ud af, at det er noget, som de godt må tale med os om. Fordi det viser sig, at rigtig mange børn faktisk går og skjuler, at de bliver drillet. De fortæller det ikke til lærerne, de fortæller det heller ikke til forældrene. For børnene flår over, at de bliver drillet, og de flår over, at de kan klare det selv. Og så anbefaler man, at man holder klassemøder fremover jævnligt. I starten en gang om ugen, senere i hvert fald en gang om måneden, hvor man simpelthen tager emnet op og hører om, hvordan børnene har det med hinanden. Og der skal man sikre, at alle faktisk tør fortælle, hvordan det går. En af de uhyggelige ting i det forløbende år var mordet i Ishøj Dyrepark. Lige efter drabet efterlyste politiet vidner, blandt andet vidner, der kunne have set den dræbte 28-årige Sandin Friis Pedersen på restaurant Le Rop i Vandensbæk, hvor han opholdt sig kort før drabet. Vi talte med kriminalpolitiet, der ikke var i tvivl om, at det var et opgør blandt professionelle kriminelle. Vi talte desuden med SSP-konsulent i Ishøj, Kurt Bøsted, som understregede, at likvideringen ikke gør gerningsstedet eller andre steder i Ishøj farlige for almindelige mennesker uden tilknytning til det kriminelle miljø. Kort før midnat torsdag aften hører vidner skud her fra området ved Ishøj Dyrepark, et i øvrigt normalt roligt område. Politiet kører til stedet og finder en 30-årig ung mand liggende ved siden af sin bil. Han er skudt og dræbt. 4 skud i brystet og et i hovedet. I øjeblikket undersøger man, om det er en person, der er relateret til rockermiljøet. Kai Hermann, hvad ved I om den dræbte på nuværende tidspunkt? Ja, nu har vi så fået ham identificeret, så nu vil der komme et skridt videre. Det er en 28-årig mand. Sandin Friis Pedersen, som har tilknytning til området. Men på det seneste har han vist nok boet i Spanien, det vil vi have undersøgt øjeblikket. Til sydlande er han hjemme på besøg, og ellers ved vi ikke ret meget mere på nuværende tidspunkt. Er det en person, I kender i forvejen? Det er en person, vi har haft forbindelse med i forvejen, i forbindelse med kriminelle undersøgelser, jo. Hvad er det, der faktisk er sket derude, som I nu ved det? Jamen altså, det vi kan sige, det er, at Sandin er kørt til stedet, ankommet omkring ved 23-tiden, og til sydlandet efter foregående aftale, fordi han meddeler til en bekendt, at han
skal lige køre en tur, og han skal ud i dyreparken, og han kommer tilbage efter kort tid. Så ved vi, at han mødes med den her cyklist, man har set, et vidne har set derude, og der foregår en eller anden dialog i kortere tid, og pludselig så bliver han skudt 4 skud i brystet, og falder om på stedet og er død. Og cyklisten forsvinder derfra i retning mod Ishøj Stationsvej. Det er stort set, hvad vi ved på nuværende tidspunkt. Der har været nævnt noget om, at han muligvis var relateret til rockerkredse. Kan du bekræfte det? Han har haft forbindelser med rockere i forskellige sammenhænge. Ikke sådan, at han har været tilknyttet en bestemt rockergruppe. Hvis nogen har oplysninger, skal I så ringe hertil? Ja, så vil de meget gerne ringe til politiet i Glostrup på 43 62 14 48. Det er jo desværre et meget isoleret område, og det har været bælragende mørkt på gerningstidspunktet. Så der er nok ikke mange mennesker, der har haft mulighed for at observere noget, men enhver lille oplysning kan hjælpe. Det tager vi meget gerne imod. Ja, det er parkeringspladsen, der ligger lige ved dyreparken i Ishøj. Og han skulle have nævnt noget om, siger du også, at han tog til dyreparken. Er det et sted, der bliver anvendt til sådan lidt dysky forretninger? Det er jeg ikke bekendt med, og jeg har aldrig hørt om stedet før, og pågældende, som får den oplysning, aner heller ikke noget om, hvad dyreparken var. Vidste ikke engang, om det var Ishøj, eller hvor pokker det var hen. Så det er ikke noget sted, som, hvad skal man sige, er bredt kendt. Det lugter jo lidt af en ren likvidering. Kan det have noget med narko at gøre? Det kan vi ikke udelukke. Det kan det sagtens have. Det kan have noget med gæld, det kan have noget med narko, eller alt muligt andet. Det er kriminelt miljø, han har færdet sig i, og hvad motivet er, det er alt for tidligt at sige noget om. Kurt Bøsted, sådan et drab som det i torsdags, hvordan påvirker det stemningen og dit arbejde som SSP-konsulent? Hvordan bliver det påvirket af det? Sådan noget påvirker os altid. Nogen bliver bange, og nogen tænker, nej, det er lige hernede. Andre tænker, jamen det har overhovedet ikke noget med os at gøre. Og det er meget vigtigt at lægge mærke til. Det her, det er et drab, der foregår i et kriminelt miljø, som næsten ingen af os er i nærheden af. Men det sted, det er sket, altså ude i dyreparken, det er jo, hvad skal man sige, et meget øde sted, og det er jo oplagt, at drabet sker sådan et sted. Kan det ikke gøre en lidt utryg ved at færdes sådan nogle steder? Det kan det godt, når man sådan lige hører, nu er det sket et drab. Men faktisk er det en fordel for os. Det lyder lidt mærkeligt, men nu bliver der meget fokus på lige præcis det område. Og det vil sige kriminelle elementer, uromager, dem der laver forskellige handler derude. Jamen det forsvinder herfra, fordi nu er stedet for farligt for dem at være. Så nu kommer det igen til sin rette plads med, at vi kan bruge det som et rekreativt område, hvor man kan rende rundt, løbe en tur, gå en tur, tage hunden med, nyde naturen. Og det er det vigtige ved det her område. Kan man også gå en tur eller tage sig en løbetur, når det er blevet mørkt derude? Det kan du godt. Jeg har selv været ude i området. Ikke lige kl. 23 om natten, men sidst på aftenen, der omkring 8-9 stykker også, at gå en tur. Det er også lækkert at være der. Der, hvor der har været lidt kriminelle tendenser, det har altid været om natten. Det har altid været på tidspunkter, hvor man ikke forventer at møde nogen som helst andre. Fordi de kriminelle, der måske skal aflevere en eller anden ting for at få nogle penge, jamen de vælger jo steder, der er meget øde, og hvor de er sikre på ikke at møde folk. Derfor er det der heller ikke, når vi som almindelige borgere går en tur i naturen. Nu er det selvfølgelig kriminalpolitiet, der tager sig af det her mord og opklaring af det, men som SSP-konsulent, betyder det noget for dit arbejde, det der er sket her? Ja, det kan godt betyde noget, fordi det afskrækker blandt andet dem, der er lidt på vej ind i kriminaliteten og sige, hov, det kan virkelig blive farligt, det her. Det betyder også, at unge i skolerne begynder måske at arbejde omkring kriminalitet og drager rockerproblematikken ind i deres forskellige projektopgaver og alt muligt andet, som de laver. Og på den måde begynder de at tage stilling til, hvad er det her for noget? Hvordan påvirker det os? Men er der en sammenhæng mellem gademiljøet, om man så kan kalde det sådan, og så rockermiljøet her i Ishøj? Ikke normalt. Jeg ved godt, at rockerne er et eller andet sted i baggrunden. Men i hverdagen, der er der ikke noget sammenhæng mellem gademiljøet og rockerne. Det har der været i andre kommuner, og er der i andre kommuner. Men vi oplever det ikke i Ishøj.
Tror du, der er en chance for, at det her mord det bliver opklaret? Ja, det tror jeg nok, det bliver. Enten bliver det opklaret, eller så tror jeg faktisk, at der bliver nogle interne vendetta, eller hvad vi skal kalde det, hvor man internt i de kredse der får styr på, hvad der er sket her. Lørdag den 4. maj var der mulighed for at høre tyrkisk folkemusik i centersalen. Koncerten var med et kor på 20 børn, akkompagneret af 5 balamo, strengeinstrumenter, 2 harmonikaer og 1 synthesizer. Vi var til generalprøve på koncerten, og det kom der denne smagsprøve ud af. Det er jo skolebørn, der er med i det her kor, men i virkeligheden er det jo, det er jo almindelig folkemusik. Det er ikke børnesange, I synger med? Det er ikke børnesange, nej. Det er almindelig folkemusik, og vi har børn fra Strandgårdsskolen, fra Gildbrugsskolen og Vibeholmsskolen. Og du fra Tostrup selvfølgelig. Ja. Og du er jo også selv lærer. Hvad er grunden til, at du arrangerer sådan en koncert her? Grunden til, at vi arbejder med det her, at vi skal have en integration. Den skal udvikles meget mere. Og så vi mener, at hvis man kan arrangere sådan nogle aktiviteter, så kan børnene udvikle sig mere personligt, og de føler lidt mere selvværd, og så identiteten den kommer også meget hurtigere. Og på den måde kan man tage børnene ud fra gaden, og så kan man stoppe kriminaliteten alt. Jeg har selv snakket med forældrene rundt omkring, sådan tilfældigt, om de ville sende børnene til sådan en aktiviteter. Og så har jeg brugt lidt tid på, at de skal forstå, hvad jeg mente og sådan noget, og så har de sendt det. Men vi har fået meget opbakning af forældrene indtil nu, og det fortsætter, tror jeg. Vi synes, det var en god idé. Så sagde han, okay, så han skal nok vise os overfor de andre systemer. Her kan jeg godt gøre det på. Kort tid. Efter halvt år, så kan han give sådan en koncert. Jeg synes, det er meget flot. Nu, hvad siger jeres børn til det her? Fordi det er jo jeres generationsmusik, kan man sige. De børnene kender det ikke så meget for mig. Nej, det, for dem er det noget nyt, for det hører mere pop eller andre musikgenre. Men det er også indgangs- eller måske springbræt til det andet også. Så hvis det lærer det her næste trin, det bliver så noget andet, hvor det kan spille andre musikgenre. Så. Men det synes det er spændende, for det har jeg ikke hørt til noget før. Betyder det noget for jer, at I ligesom kan give jeres musik videre til jeres børn? Jo, sådan også. Musik er ikke kun musik, der er også andre ting i teksten og sådan, der man kan komme ind på andre ting. Og kulturen og det hele, det fortæller mange ting, så det er en god indgangsvinkel til kulturen. Jeg har så fået dannet en forening. Hvad skal den her forening bruges til? Den her forening den skal bruges til, at vi skal have et system i tingene. Når det er forening, så er det nemmere at finde lokaler, og også når man skal lege nogle ting, så er det går nemmere. Plus også børn, det skal vide, okay, jeg er medlem i en forening, der giver os noget tilbage. Vi vil prøve at åbne et kursus for folkedans også.
Vi skal først finde en lærer, som kan undervise børnene i folkedans. Hvis vi kan lave det i det her sæson, næste sæson, kommende sæson, mener jeg, så skal vi måske prøve at lave også et teater med børnene, hvis vi får hjælp af forældrene, hvis vi får hjælp af kommunen, så skal vi bare prøve alt, hvad vi kan. Vi skal have måske også nogle kunstige aktiviteter, hvor børnene sidder og tegner og syger, måske også måske sportaktiviteter også. Så kunne lystfiskerne i Ishøj begynde at glæde sig til at fange ørder i Lille Vejlå. I april blev der sat 1200 ørder ud i forbindelse med et naturgenopretningsprojekt for åen og for Ishøj Sø. Bent, de her folk, de går og hælder vand i åen. Er det fordi, der ikke er vand nok, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er en del af et spændende projekt om naturgenopretning i Lille Vejlå og Ishøj Sø. Det er et delprojekt i det, vi har for nogle år siden oprenset Ishøj Sø og også bygget en fisketrappe. Og meningen er, at fiskene skal kunne gå fra havet direkte op i Ishøj Sø og videre op i Lille Vejlå og omvendt også fra den anden ende af og ud igennem og ud i havet. Og så kan vi afsløre, at det er altså ikke rent vand, de hælder ud. Det er faktisk fiskeyngel. Det er ørredyngel, ja. Og det er så vores håb, at i dag starter vi med en lille udsætning på 1200 fisk, og dem sætter vi ud i dag. Og så vil vi gennem de næste par år sætte yderligere fisk ud. Og så er vores håb, at der også bliver penge til at lave nogle faciliteter nede ved Ishøj Sø. Så Ishøjs borgere, når det er lørdag søndag og solen skinner, kan lave en madkurv, køre ned til søen og sidde og hygge sig. Og hvis man har lyst til at fiske, så kan man henvende sig i fiskeklubben, der kommer til at ligge dernede ved, og leje en fiskestang for en enkelt dag, og et fisketegn for en enkelt dag, og så kan man fiske lidt. I har lige været med til at sætte de her ørredyngel ud, 1200 styks. Hvad tror du, der kan komme ud af det? Jamen, hen ad vejen kan der nok komme et godt fiskeri her i området, og måske også noget reproduktion, ikke? Nu kommer du fra sportsfiskerklubben her i Ishøj. Hvordan er jeres muligheder for at fiske generelt i Ishøj? Jamen, de er jo fantastiske. Vi har jo simpelthen så meget vand i kommunen, så vi kan fiske alle steder her. Ikke? Og det er helt fantastisk. Men er det her noget, som kommer dine medlemmer til gode, tror du, på lidt længere sigt? Der går noget tid, det må vi jo nok erkende. På sigt kan det måske godt komme medlemmerne til gode, ja. Kan det. Nu, hvordan foregår det, når man sætter de her yngel ud? Hvad skal man tænke over? Fordi jeg kunne se, at det så lidt spøjst ud. I gik ligesom og satte mod i meget små positioner. Er det virkelig nødvendigt? Nu er det første gang, vi sætter øret yngel ud i Lille Vejlå. Og det er også tænkt som en forsøgsudsætning, så hvad resultatet bliver, det ved vi så ikke på stående fod. Men grunden til, at vi sætter det ud sådan langsgående opad åen, det er, at øret er territorial fisk. Det vil sige, at de stiller sig i hver sit område, og derfor skal de helst spredes ud, fordi de kan faktisk godt skade en anden, hvis de går for tæt. Men hvor går de hen, de her fisk nu, som bliver hældt ud her? Ja, det er vi selv meget spændt på, fordi trods sin lidenhed, den er jo ikke mere end 3 cm lang, så er den i stand til at gå modstrøms. Det vil sige, at den er i stand til også at gå opad mod strømmen, fordi strømmen løber jo helt op fra, hvor Lille Vejlå starter, helt op midt på Sjælland næsten, og så videre ud. Så falder den jo hele tiden ud mod havet, og det vil sige, at strømmen går derfra og ud af. Men den er faktisk i stand til at gå mod strøm, selvom den ikke er større. Men altså, åen den er ren nok til, at der kan være den slags fisk i? Ja, vi har i de senere år lagt et stort arbejde i, både gennem oprensning af Ishøj Sø, men også selve åen, at rense op hvert år. Og vi har også fået registreret de virksomheder, der leder vand ud til åen eller andet. Godt, og vi er derfor i stand til nu at være helt sikre på, at vi har gennem nogle vandprøver, vi tager jævnligt, en meget, meget, meget fin vandkvalitet allerede nu i Lille Vejlå.
Men altså, selvom de så bliver i åen, de går ud i søerne og senere ud i havet, formodentlig? Ja, vores drøm er jo, at ligesom en brevdue, der altid vender hjem til, hvor den er født, og det gør lakser jo og yngel alt, og fra ørder og laks alt, de vender jo også tilbage til de steder, hvor de har været som små. Og derfor er vores håb, at de både vil gå ud i havet, komme tilbage og yngle og gyde, og bygge nogle gydepladser heroppe langs Vejlå. Er det her et ideelt vandløb til ørder, tror du? Det er ikke, der har ikke betegnet sådan en udsætningsvandløb. Det er også derfor, vi går ind og laver en prøveudsætning for at se, hvordan det så spænder af. Hvad er så planen? Hvornår kan I se, om det lykkes det her? Det kan jeg ikke svare på. Det vil vise sig om et par år eller tre, hvor meget man ser i årløbet hernede. Men skal I sætte ud mere end de her 1200? Skal I sætte flere ud i løbet af den kommende tid? Vi vil sætte nogle glasål ud og se hernede. Der har vi gjort de tidlige år. Og det vil vi gøre igen her i sommerperioden. Men hvorvidt vi vil sætte flere ører ud, der har vi ikke taget stilling til. Godt. To elever fra Ishøj Musikskole vandt i maj måned præmier i en konkurrence udskrevet af Berlingske Tidende. Vi talte med den ene af eleverne, som også gav en lille prøve på sit talent. Regeringens integrationsudvalg var på deres første besigtigelsestur fredag den 3. maj. Ishøj var valgt på grund af et vellykket integrationsarbejde, og det kunne nok gøre en borgmester stolt. Sejt, Jørgen Winther, formanden for Folketingets udvalg, takket for besøget her hos jer, og kunne egentlig godt have brugt noget mere tid. Jeg har godt tænkt mig at spørge dig, hvad betyder det for jer, at de kommer lige her og besøger jer? Det er ikke kun for os. Jeg synes, det har en stor betydning for hele Ishøj Kommune.
Vi ved jo alle sammen, at, at der er utrolig meget fokus på integration og indvandrere. Så det var en dejlig oplevelse at have den her som folketingsmedlem og komme ud og se, hvad der sker i det praktiske. Det var vi meget glade for. Åbner det en mulighed for jer til at få en mere direkte kontakt til Christiansborg? Det mener jeg helt bestemt, fordi når det har været ude at se det praktiske og har set, hvordan vi andre takler situationen her, så har vi selvfølgelig også, tror jeg, en bedre udvej til at komme ud og få et kontakt med den. Det tror jeg gerne på. Vi var rundt og se jeres bygning her, og både det tyrkiske og det danske flag hænger jo lige her bag ved dig. Hvor stort et arbejde har det været at få det hus her og få det indrettet? Det har været kæmpe, kæmpe stort arbejde. Det hele startede jo helt fra 70'erne, hvor vi startede fra kælderne og havde lånt kommunens idrætslokaler til nogle bestemte helgedage og sådan noget. Det var nogle bestemte helgedage. Men efterhånden har vi taget sammen, og der er selvfølgelig også kommet en del mennesker i Israel jo efterhånden. Og vi har så fået en meget dejlig hus i industriområdet her, med kæmpe stor parkeringsplads, ugenert. Og huset betyder utrolig meget for os, fordi så har vi så en meget bred kontakt til indvandrerne.